Hej, så er det så blevet min tur til at lave en how-to-do-video. Og det er jo meget naturligt, at det er, hvordan man styler naturkrøller, fordi det er et problem, vi ofte møder ved mange kunder på salonen, der har lidt problemer med selv at gøre det, når de kommer hjem. Så jeg starter med at gå ind og vaske det, og så er jeg tilbage igen. Så har jeg så vasket mit hår, og kun lige taget håndklædet omkring, for det må gerne være ikke meget vådt, men det skal overhovedet ikke være tørt, når jeg begynder at komme produkter i. Så sørger jeg bare lige for at fingerforsere det en lille smule. Lige så trækker jeg fingrene igennem det, så der ikke lige er de største klumper eller et eller andet i det. Og som man nok kan se, så har jeg faktisk ikke specielt meget hår. Jeg har heller ikke specielt mange krøller. Men det får jeg altså ved hjælp af produkterne, når jeg først får dem i. Så nu vil jeg lige komme produkterne i. Og da jeg egentlig bare har skyllet det i dag, så er det Ego Boost, jeg bruger fra Tigia. Og den putter jeg altid i først, fordi det er leave-in conditioner, og det er den, der ligesom skaber krøllerne. Når jeg putter det i, så sørger jeg meget for at få det fordelt godt i håret. Jeg tænker ligesom, at det er et hus, at der er en øverste etage, og en mellem og en nederste. Og så sørger jeg for at få godt i. Jeg vil sige, lige i dag er det faktisk sådan lige godt nok. Men det er fint. Hellere det, end at det er blevet for tørt. Og som I nok kan se, så er det jo en del, jeg kommer i. Og skal jeg noget, og jeg gerne vil have mine krøller til at holde rigtig lang tid, så har jeg endnu mere i. Så nu er det ved at lyde rigtigt. Nu sharper det sådan tilpas. Og så tager jeg æblefejren, den grønne creme fra Tigia, og putter den ovenover. Det er den, der gør, at krøllerne ligesom holder hele dagen, uden at blive kruset, og jeg kan røre ved dem alt det, jeg vil, uden de bliver spredte i krøllerne. Og så er det også den, der gør, at krøllerne holder i løbet af dagen. Det var det. Nu er der godt og grundigt meget i, og så vasker jeg mine hænder og begynder at fyndtørre. Ja, så er jeg så klar til at fyndtørre, og så tager jeg altid mine diffuser på, fordi at, ellers kan jeg ikke få krøller, og det er meget nemmere at styre. Så nu larmer jeg og vil begynde at fyndtørre. Jeg sørger altid for de første 80% af tiden at fyndtørre, der rører jeg ikke ved det. Der er det simpelthen vigtigt, at krøllerne bare bliver formet. Jeg kan godt finde på sådan at lægge krøllerne lidt op i diffuserne, mens jeg føner, men jeg rører ikke i det. Fordi det er vigtigt, at de bare lige bliver formet nu, fordi der er så meget produkt i, og at det er vådt. Så det gør jeg først, og også her, der tænker jeg også på det der med, at der er flere lag i mit hår. Sørg for at løfte den øverste etage lidt, sørg for at få lidt indunder. Og så fordeler jeg det meget sådan i siderne og bagpå, så jeg ikke tager en side tør først, før jeg tager det andet med. Der er også mange kunder, der spørger, om man ikke bare skal sætte hovedet nedad, fordi det er det allernemmeste til at få løftet i toppen. Jeg gør det måske en lille smule til sidst, men ellers så gør jeg ikke. Jeg synes simpelthen, at man bliver så flad på toppen, hvis man gør det fra starten af. Ligesom om det får sådan en forkert drejning, når man så retter hovedet opad igen. Så mest af tiden står jeg bare med det over til siden og lidt tilbage, når jeg føler det. Måske lige til sidst vil I kunne se, at jeg tager hovedet nedad, men det er ikke ret meget. Og igen sørger jeg bare lige for at løfte lidt i toppen og skabe lidt fylde hen over min skilling, så det ikke bliver for fladt, når der forhåbentlig kommer en masse krøller i alt det andet. Og det er stadigvæk vådt nogle steder, men alligevel så sørger jeg for at lige så stille, nu begynder jeg at røre lidt ved det, hvor jeg ligesom lukker sammen om krøllerne, for at sikre på, at de bliver runde og ikke så lidt strittet i det. Nu er det faktisk ved at være så tørt, så nu kan jeg godt lige lave et sats og prøve at tage hovedet nedad og lige tjekke, at det lige er blevet løftet nok i toppen. Så er det ved at være tørt, men jeg tørrer altid lige sådan en lille smule længere, hvor jeg tænker, at så jeg er 100% sikker på, at det er helt tørt.
Hvis man ikke tørrer håret helt tør, synes jeg simpelthen, det falder sammen i løbet af dagen, og ikke holder spændstigheden i krøllerne. Så fik vi krøller. Så lige for at tage den igen. Ego Boost i først. Amplifyeren i bagefter i det helt våde hår. Hvis det er en dag, du har vasket det, og du synes, det virker meget tørt, så skift Ego Boosten ud med Silky Smooth. Den giver lidt mere frugt, men stadigvæk fuldstændig på samme måde leave-in conditioner. Føl det stille og roligt. Sørg for at få en masse godt luft ind under det, og få det løftet godt op indunder. Håber, at I kunne bruge det til noget. Og hvis I har spørgsmål eller noget, er I velkommen til at komme ind på salonen. Så skal vi nok hjælpe jer. Tak.